vi holder lige en pause i fysisk kantine, hvor man nok har den bedste udsigt over hele Aarhus. Ja, altså hvis det ikke snør eller regner. Ja, det er lidt hyggeligt med det vind. Jeg startede med at høre om det at være ingeniør, og så synes jeg, det lød så sygt sejt, at jeg tænkte, hvorfor vil alle ikke være ingeniør? Fordi det er den perfekte kombination af teoretisk og praktisk. Jeg synes bare, det gav god mening det her med at lære, hvordan hele verden er bygget op. For hele verden består jo af atomer og molekyler, så kemi er jo egentlig rimelig grundlæggende. Og så fandt jeg ud af, at jamen, kemiteknologi, det her med at tage civilingeniøren, hvor man siger egentlig ja til 5 år med det samme, var virkelig fedt, fordi der var lidt mere teori end ved diplomingeniøren. Og det kunne jeg godt lide i hvert fald. Hey, lige nu der sidder jeg og laver den sidste aflevering i et af mine kurser, hvor jeg sidder og programmerer lidt. Og bagefter der skal jeg læse lidt til i morgen, som er sidste dag inden læseferien. Jeg synes faktisk bare hele ideen om at læse på AU var virkelig rar. Ja, det var ret tiltalende at flytte til en by, hvor at man ved, der er så mange studerende, og der er så meget at lave, og der er så mange muligheder for studerende. Vi har vores forelæsninger, og vi går i laboratoriet, men vi har også de her timer, hvor vi sidder og regner med vores grupper. Men man har også noget fritid, hvor man sådan, som studerende kan lære hinanden at kende. Så vi har virkelig fået et godt socialt bånd til hinanden, og laver en masse ting, både skoleorienteret, men også meget socialt. De gode bånd, man har med hinanden og sine medstuderende, det er også med til at gøre, at man godt kan føle sig ret tryg ved at gå op til tavlen. Og altså, der er ikke nogen, der kommer til at lave sjov med en eller grine af en, hvis man tager fejl. Der er også mange, der tror, at det at læse til civilingeniør i kemiteknologi, det automatisk bare betyder, at man skal være forsker, eller man skal være den nye underviser. Og det er overhovedet ikke tilfældet. Altså, man har brug for kemiingeniører over det hele. Jamen, det er nogle skarpe mennesker og nogle virkelig søde mennesker, der underviser os også. Nede på jorden. Det er virkelig en god oplevelse at blive undervist af dem. Vi har det jo godt sammen, og vi er glade for det, vi lærer. Og ja, altså totalt upartisk synes vi jo, at det er verdens bedste uddannelse.